God aften og velkommen til den 11. time. I aftens program kan vi fortælle historien om en stor amerikansk filmmand, der kom til Danmark og vendte op og ned på dansk film. Og måske ender historien om hans besøg med at være mere spændende, mystisk og utrolig, end den film, han satte sig for at lave. Men det lidt senere. Allerførst så skal vi fortælle om en historie, som min kollega Mads Brygger satte i gang for præcis en uge siden. Han kunne nemlig fortælle, at den 11. times bil, den bil, vi bruger til at hente og bringe gæster, når de skal her i studiet, den var blevet udsat for graffiti-hærværk. Bogstaverne E-R-N-S eller graffiti-navnet Earns havde vandaliseret den 11. times bil. Mads Brygger, der selv er gammel graffitimaler, lavede en direkte appel til graffitimaleren Earns her på skærmen og sagde, at han fik frit lejde, og at graffiti, som Mads Brygger sagde, det er noget, man kan komme ud af, bare man tager en lille snak om det. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at Mads Brygger og jeg, vi kører det her program lidt forskelligt, men efter at Brygger havde givet Earns frit lejde og tilbudt anonymitet, og han bare kunne optræde her under sit hiphop-navn, så har vi efter en del forhandlinger fået mulighed for nu at kunne byde velkommen til Earns. Du sætter dig ned der. Hej. Som sagt, så tilbød Mads Brygger dig at være anonym, og vi nævner dig heller ikke ved dit borgerlige navn her. Men altså først skal jeg lige høre dig. Bogstaverne her på bilen, som du så har lavet, det er E-R-N-S. Ja. Hvor stammer det navn fra? Jamen, jeg har altid synes, at E-R-S er nogle rigtig fede graffiti-bogstaver. Det er nogle bogstaver, der er gode at male. Ja, I, R og S. Ja, de ser virkelig godt ud. Og så propper jeg så et N ind, for at det også skulle lide fedt. Så det er tilfældigt, at det bliver til det navn her? Ja, det kan man godt sige. Men jeg synes, det fungerer. Ja. Vi har diskuteret lidt på redaktionen, hvad den her lille snak, vi skulle have, egentlig skulle dreje sig om. Og det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg synes, man skulle kontakte de sociale myndigheder, politiet, dine forældre. Simpelthen for, at der skulle være en eller anden form for konsekvens af det her. Men nu hvor du er her, så tænkte jeg, jeg vil i virkeligheden gerne bede dig om bare lige at rejse dig op. Kan du gå rundt om stolen og så bare stille dig for enden af bordet? Bare her? Ja, og så bare sætte begge hænder på bordet. Godt. Og så skal du sådan set bare gentage efter mig. Ja. Jeg vil aldrig mere lave graffiti. Jeg vil aldrig mere lave graffiti. Og du må godt sige det lidt højere. Jeg vil aldrig mere lave graffiti. En gang til! Jeg vil aldrig mere lave graffiti. Kom så! Jeg vil aldrig mere lave graffiti. Ja! Og så vil jeg gerne bede dig om at sige undskyld den 11. time bilen. Hænderne på bordet. Kom så! Undskyld den 11. time bilen. Kom så, sig undskyld! Undskyld den 11. time bilen. Så! Undskyld. Og så pille af med dig. Ja. Så gik der et par dage, og vi havde en idé om at sætte et reklameskilt op for den 11. time, lige nedenunder tv-stationen TV2 Zulus neonskilt ved Langebro i København. Det var sådan set en lille uskyldig gimmick. Så møder vi på arbejde næste dag, og igen er vores bil blevet vandaliseret. Ved siden af graffitien ser man nu et stort rødt orange klistermærke, og der står Zulu elsker den 11. time. Jeg vil tro, at det er grundlæggeren af Zulu Palle Strøm, der har sendt nogle ulønnede stikkerandrenge i byen, men det er sådan set ikke dem, jeg nu henvender mig til. Jeg vil gerne sige direkte til Palle Strøm, du får nu
en uges frit lejde. Hvis ikke vi hører fra dig, så melder vi dig til de sociale myndigheder, kontakter politiet og dine forældre. Men fra banale drengestreger til en alvorlig historie fra virkelighedens verden. Vi skal nu fortælle en historie om en helt utrolig spillefilm. Men lad os gøre ligesom i filmens verden og fortælle den helt fra start. Og den her historie begynder med, at der kommer en amerikaner til byen. Velkommen. Gry Bay, ja. Velkommen til den 11. time. Nogle af vores seere kender dig nok mest fra filmen All About Anna, som det er en genre, man kalder erotisk komedie, eller hvordan? Ja, det er meget godt ramt. Ja. Du er vores første gæst i hele den her historie om den internationale spillefilm, som skal laves blandt andet her i Danmark. Men for dig, der starter det hele på den sidste dag i 2007. Og det er jo nytårsaftens dag. Og det er jo en lidt særlig dag, hvor man går måske og forestiller sig lidt, hvad der skal ske i året, der kommer. Hvad tænker du om det? Jamen altså, det er jo en meget følsom dag. Og jeg så også hele måneden op til. Så jeg havde jo lige gået og sådan fokuseret på nogle drømme, jeg havde for det nye år. Og hvordan jeg gerne ville have det nye år skulle være. Der havde jeg da også, at her der ville jeg gerne have en rigtig god spillefilm og en god rolle i det nye år. Og så tigger der en e-mail ind i din indbakke. Og hvad står der i den? Jamen, der står simpelthen, at der er en instruktør fra USA, som meget gerne vil have, at jeg skal spille hovedrollen i hans nye film, som skal optages delvis i Danmark og i USA og i Sverige. Og jamen altså, de har prøvet at få fat på mig i lang tid, og nu skulle det så være. Og ja, så fik de pludselig fat på mig. Hvem er manden bag? Aften. Manden bag, han hedder Todd Scott Brody. Og jamen altså, han har jo så lavet nogle andre ting over i USA. Blandt andet Marvin's Room. Som er en stor spillefilm med Meryl Streep, Leonardo DiCaprio Keaton, og Robert De Niro. Der er en Keaton. Store skuespillere. Ja. Der går ikke mere end 4 dage efter nytårsaften. Så møder du manden i København. Mm. Hvad er dit første indtryk? Jamen, altså, han virker så reelt nok, og altså, han virker rigtig godt udadtil. Og han taler meget. Jeg bliver næsten helt træt af, så meget han taler, men altså, han fortæller bare meget om sig selv, og alle de ting, han har lavet, og alle de ting og de vigtige mennesker, han kender i USA. Og, hvem kender han? Jamen altså, det er fra Julia Roberts til Meryl Streep, og jamen altså, store navne, han gerne vil have med i filmen. Hvad tænker du om det? Jamen altså, man kan jo tænke, man tænker sådan, hold da op, det var da lidt voldsomt. Men igen, jeg ved jo aldrig. Nej. Der går endnu en dag, så har du en kontrakt på e-mail. En ret, omfattende kontrakt på mange sider, men det korte og det lange er, at hvis du skriver under på den her kontrakt, så får du 500.000 kroner, og du er hovedrollen i den her film, der hedder The Old Cemetery. Ja. Og hernede, der har Gry Bay skrevet under, og produceren på The Old Cemetery, den gamle kirkegård, Todd Scott Brody. Men jeg tog også med det samme den der kontrakt ned i mit skuespillerforbund og lod dem ligesom gå den over for at se, om den var okay. Hvad siger de til den? Jamen, de sagde tillykke med rollen, og det er jo hold da op. Altså, de synes, der var lige 2 punkter, som jeg fik rettet, og ellers synes de, den var rigtig god. Men hvad kan man sige, de ser god for den? Ja. Ja. Du modtager også manuskriptet til The Old Cemetery, som er på over 100 sider. Ja. Er det de der... Hvad er det? Det er til mig selv. Det er så jeg ved, hvilke scener jeg har replikker i, hvilke scener jeg er. Hvad handler filmen om?
Men filmen handler lige hurtigt kort fortalt om en dansk pige, som er flyttet til USA, hvor hun arbejder for, som model for Ford. Her bliver hun gift, og så er det jo så, hendes mand dør. Og derefter der går det bare ned ad bakke for hende. Så hun er jo ved at begå selvmord, og vil ikke høre på nogen, og bare tager piller og drikker. Og så kommer hendes mor og søster fra Danmark, og de tager hende med hjem til Danmark. Og så bliver hun lukket ind på en sindssygeanstalt, og der bliver hun bare holdt ind, og så flygter hun. Flygter til Sverige. Og der helbreder hun så egentlig sig selv ved, at hun går på en kirkegård i Sverige i Malmø. Og der begynder hun pludselig at kunne tale med de afdøde, der kommer med deres historier om, hvordan de har mistet. Og deraf titlen? Ja, The Old Cemetery. Den gamle kirkegård. Det går stærkt her, kort efter nytårsaften. Du underskriver kontrakten og hører så også fra amerikanerens assistent, en kvinde ved navn Nicole Bradley. Ja. Og hun skriver til dig, blandt en masse andet rosende, at hun er personligt fuldstændig ellevild over, at de endelig har fået fat i dig. Hun er ikke i tvivl om, at du er en af Danmarks bedste skuespillere. Og hun står som Todd Scott Brodys personlige assistent fuldstændig til din rådighed. Og så noget interessant i den e-mail, hun sender til dig. Så spørger hun dig også lige, hvem synes du kunne spille din søster? Mm. Og hun vil godt høre dit bud. Og de foreslår lidt løst, at det kunne enten være Iben Hjejle, Sonja Richter, Cecilie Thomsen, Mia Lyne, Laura Bro, Beate Bille, Stine Stengade og endda også Lene Nystrøm. Mm. Er det fra Akka? Yeah. Ja. Det er mange meget store stjerner. Yeah. Undrer du dig slet ikke over, at du lige pludselig er i sådan et selskab her? Altså det med Todd, han er simpelthen så god til at tale. Altså, han er så god til at snakke, når man er sammen med ham. Så han for hurtigt snakket det en sådan, altså som om, at alt det er rigtigt. Men jo, altså jeg blev bare glad. Altså han siger, han har endda castet nogle af dem også før til den rolle, jeg skulle spille. Men han synes jo bare, at jeg skulle spille den rolle. Og så sagde man, okay så. Men jeg synes, det var lidt underligt, at jeg skulle til at stå for at være med til sådan rigtig at vælge skuespiller. Og lige pludselig så var det jo ikke bare den, der skulle spille min lille søster. Det var sådan hele castet, var jeg sådan inde i at komme med forslag. Og jeg havde også min yndlingsskuespiller, som havde jeg lyst til at skulle spille min mor. Og der nævnte jeg så med Gita Nørby. Og han var sådan, hvem var så det? Og så gik han hjem og researchede og sådan. Ja, det ville være fantastisk. Men så på det her tidspunkt, der er du bare, hvad skal man sige, i den syvende himmel og undrer dig ikke over, at der kan være noget galt? Altså, jeg selvfølgelig går rundt og undrer mig hele tiden. Jeg synes, det lyder lidt for godt til at være sandt. Ja. Men jeg tænker, okay, altså hvis nu det er rigtigt, ikke, så vil jeg jo ikke begynde at gå og være mistænkt for. Nej. Ja. Også efter et par dage, så skal I tage nogle pressefotos. Der er flere forskellige pressefotosessions til det her PR-foto. Men I tager det her på Assistenskirkegården på Nørrebro. Og der kan man jo så igen se filmselskabet Summer Night Entertainment. Todd Scott Brody præsenterer Gry Bay, The Old Cemetery. Og du står så ved en kirkegård, der står så, at den har premiere i 2009. Mm. Men tænker du ikke, hvis det her er en amerikansk storfilm til mange millioner dollars, at det er mærkeligt, at pressefotoet bliver taget så intimistisk? Jo, det synes jeg også. Men så taler han i hele tiden om, at det er jo også en low budget. Altså en amerikansk low budget. Så han får hele tiden lige snakket sig udenom det. Og så sagde han, det kan da være, at han har lyst til at køre sådan en helt dansk dogmestil alligevel. Det er blevet så populært derovre i USA. Men så samtidig også, så sker der lige pludselig det, at så har han fået kontakt til Gita Nørby og snakket med hendes advokat, og siger lige pludselig, at nu er hun faktisk 100% sikker på, at hun skal spille min mor. Jeg tænker, okay, når hendes advokat har været på, og så lige pludselig får han også Sonja Richter på, og hun er jo også agent, og så tænker jeg, så jeg begynder sådan at blive mere sådan, så kan det jo godt være, ikke? Ja. Du begynder også at få mange e-mails fra hans assistent, ja. Nicole Bradley. Snakker du nogensinde i telefon med hende, eller møder du nogensinde hende? Nej, det gør jeg ikke. Altså, jeg får så videre, at nu flyver hun til Danmark for at møde mig, og hun skal med mig op på den amerikanske ambassade, så jeg kan få mit work visa. Og
Jamen altså, det er jo så meningen, hun skal komme til Danmark, og jeg skal møde hende. Og så er det jo så helt underligt nok, at hun ligger så syg. Og der tænker jeg, ej nu, der begynder jeg at tænke, ej det er så lidt underligt. Ja. Men så når hun også har været syg flere uger. Så i forbindelse med filmen møder du kun den her mand? Ja. Som jo altså både skal producere, instruere og har skrevet manuskriptet? Ja. Han begynder at lægge sådan lidt beslag på dig. Du må ikke længere arbejde for andre. Mm. Du må ikke lave presse for din tidligere film. Han vil have et ejerskab, ja, kan man sige, over dig. Ja, ja, det han siger, han også nu snakker med sine pengemænd og sådan noget, og det er meget vigtigt, at at jeg står til rådighed hele tiden, og jeg må i hvert fald ikke lave noget presse for nogle andre film. Nej. Fordi at nu er jeg så skrevet under på, at ja, nu skal vi lave den her film det næste år, ikke? Ja. Jeg sidder her med en sådan en begivenhedskalender, du har lavet for at huske, ja, alle detaljerne. En aften vil han gerne fejre noget hjemme, mm, i din lejlighed. Dine forældre er der, din familie er der, din kæreste er der. Hvad er det, der skal ske? Lige den dag, der er alle der ikke. Men altså, der er det jo, at han ringer og siger, at det er helt fantastisk, at jeg lige tager med Gita Nørby, og hun vil gerne den spille hjemme. Din mor, den er hjemme. Og endnu bedre, hun er vild med manuskriptet. Hun siger, det er det vildeste manuskript, hun har læst. Så altså, han er simpelthen så ellevild. Så siger han, nå, hold da op. Ja. Tænker jeg, jamen altså, det må vi jo så fejre, altså. Så må vi jo have noget sushi og... Ja, men jeg kommer hjem til dig. Jeg tager noget champagne med. Og hvad siger folk omkring dig? Din familie, dine venner til alt det her? Jamen et, altså, jeg synes altså, de bakker jo op og siger, det er jo fantastisk. Der er jo ikke nogen, der har lyst til at sige, tror du nu? Altså, nej. Altså, nogen gør, men det er mere, altså, tænk, hvis det er. Det er jo en drøm, som man vil jo helst, altså, ligesom at spille med på, fordi hvis nu det er. Altså, jeg havde sådan nogle faste datoer, at jeg vidste, at jeg skulle have min løn ind 20 dage efter, jeg havde skrevet under på kontrakten, og så vidste jeg, okay, det er 20 dage. Det kan jeg jo også spille med på, ikke? Så hvis jeg skulle op og have et work visa på en dag, og så havde jeg ligesom de to, okay, de to, de skal falde, og så... Sker nogle af de med. Her ting? Nej, det sker jo så netop ikke. Så det bliver aflyst. Så du får ikke de penge, som nej, der står, du skal have nej, i kontrakten? Nej, og så er det så, at han begynder at rode lidt rundt i e-mailsen. Hans sekretær siger, at nu er pengene sendt, så de skulle komme meget hurtigt, ikke? Det gør de så ikke. Og så siger han selv, at de er gået fra en konto. Og så en uge efter spørger jeg igen, ej, nu har jeg lige set, de er gået på den her konto. Så du bliver rundtosset af mange forskellige forklaringer? Ja, ja, men hvor jeg egentlig bare sidder og smiler lidt. Fordi ja, jeg tænker bare, hvor langt kan han trække den, ikke? I begynder at gå til premiere på ja, biografpremiere, og der er også på et tidspunkt et arrangement, mm, hvor din film All About Anna har solgt til platin, og du skal have overragt en platin-DVD. Ja. Og der er pressen også til stede. Ja. Og her kan man sige, der slipper historien om, at du nu skal være med i en stor film i Hollywood. Det slipper ud i det åbne, blandt andet her på bagsiden af Ekstrabladet, som så er skrevet, hvad kan man sige, i bagsideskribenten Michael, ja, Jeppesens sædvanlige stil. Men historien er jo god nok. Gry Bay skal til Hollywood. Og her ser man så for første gang et billede af manden, ja, Todd Scott Brody. Hvad sker der den aften? Jamen altså, han ville bare med. Fordi han sagde, at jeg skal sørge for, at det rigtigt, altså, der bliver sagt de rigtige ting til pressen og sådan noget. Så jeg var sådan, okay. Og så, jamen altså, han snakker jo bare løs. Lige pludselig taler han vildt højt om, at jeg skal lave et eller andet interview for People's Magazine. Og, et stort amerikansk, ja, blad. Ja. Og så begynder Ekstrabladet, de står derhen, og egentlig skal skrive om... om alt det her, ja, platinarrangement, men de hører jo så det, og så begynder de jo så at spørge ind til. Og man kan sige, at han er meget hemmelighedsfuld omkring filmen, vil ikke løfte, ja, hele sløret, men altså, der er store danske skuespillere, ja, med, og det er en stor film. Godt. fra nu af begynder, mm, det at spidse til. Mm. Bliver du mere mistænksom? Ja, hele tiden. Altså her der, altså på det der arrangement, der havde jeg da sådan... Fordi der var det nemlig dagen efter, der skulle hen af mit work-visa, så jeg sagde til alle, ej, lad os nu se, hvad der sker i morgen, ikke? Og jeg vidste bare, at han ville aflyse, så ringede han også og aflyste med en rigtig dårlig historie. Okay, hvilken historie?
Jamen, det var, at hans sekretær havde kommet til at tale over sig og sagt til den amerikanske ambassade, at der var jo mange skuespillere, der skulle have work visa. Så den amerikanske ambassade så sagt, så ville de ikke bare have mig ind, men så skulle de samle dem alle sammen. Alle skuespillerne på én gang. Ellers ville det tage alt for meget arbejde. Ja. Men så sagde jeg, at det kan jeg jo ikke rigtig forstå, for jeg skal jo afsted før. Jeg skulle afsted allerede i marts måned for at tage en masse modelbilleder. Ja, fordi du får mange e-mails fra hans assistent omkring, ja. At I skal på nogle ja, nu skal vi afsted. Ture til New York og købe tøj osv. osv. Hvordan forestiller du dig egentlig, at hende her Nicole Bradley er? Det er jo en af personerne i alt det her. Der er noget lidt, hvad kan man sige, set i bagklogskabens klare lys. Der er noget lidt mærkeligt ved de e-mails, du får fra hende. Jamen altså, det er jo bare underligt egentlig, at hun siger, hun vil ringe til mig og ikke ringer og sådan noget. Så du taler aldrig med hende? Og hun har den samme e-mailadresse, kan man sige, som hans, altså, men det er mere hans side, ikke? Summer Night. Ja. Hvad hedder jeg nu? Films eller ja. Der starter nogle små... Men altså, hun er ret veltagende. Hun virker rigtig sød. Så... I sine e-mails? Ja, hun virker reelt. Men hendes e-mails er også sendt fra hans e-mailadresse? Ja, men ikke, altså, det er jo en... det er bare ikke... Ja. Det kunne godt være, hvis det var i hans stab, kan man sige, ikke? Ja. Men fordi hun er... ansat hos ham. Det bliver mere underligt senere hen, kan man sige, når han lige pludselig sender en advokat til at skrive til mig. Som netop har den adresse, fordi hun ville jo ikke, hun ville have sit eget. I begynder at have små konflikter omkring de her penge, der ikke kommer, ja. Og som skal falde ifølge kontrakten. Hvordan taler I om det? Altså, du vil gerne se penge snart. Ja. Hvad siger han? Jamen, altså, han... Så i lang tid taler han jo bare udenom. Og så er det jo, at jeg så for det der med de forskellige konti og sådan noget. Og der er det jo så bare, at jeg begynder at holde op med at arbejde for ham. For jeg arbejder for ham hver eneste dag i den her ene måned. Men hvad laver du? Jamen enten skal vi ud og tage billeder, eller så skal jeg sidde og finde ud af alle mulige skuespillere og komme med eksempler eller forslag. Altså, fungerer nærmest som caster, ikke? Og så ringer han pludselig og siger, nej, men nu er alle skuespillere sprunget fra, så nu skal vi finde nogle nye. Og, så han lægger utrolig meget beslag på din tid? Ja, der er masser, og jeg skal også lave en sang og tekst til filmen. Altså, og det er jeg i gang med, og det kan jeg kun lave, hvis jeg også er dybt inde i min figur. Og så samtidig så skal jeg jo spille model, så jeg skal lige smide 6 kilo. Så jeg bliver sådan helt tynd, fordi okay, hun hende her gilde. Så du også går i gang med at tabe dig? Ja, så jeg er på den hårde diæt. Ja. Men altså, så til sidst, så er det jo, at jeg skriver en e-mail til ham, hvor jeg spørger ham bare helt konkret, hvornår skal jeg møde Nicole Bradley, for hun er jo stadig i byen. Hvornår jeg lige skal have mit working visa, og... Hvornår kommer pengene? Hvornår pengene kommer, det spørger jeg ikke om. Jeg spørger bare, om kan jeg få et eller andet forskud eller noget, fordi jeg har jo så sagt nej til lidt forskellige jobs i den måned, for det må jeg jo ikke tage. Så lige nu så mangler jeg faktisk nogle penge. Og så bliver han sur på mig og siger, at jeg har brudt kontrakten, og jeg har i hvert fald arbejdet rigtig, rigtig meget og aflyst en masse aftaler. Og derefter, jeg var jo begyndt at mistænke ham, så jeg har så også søgt lidt på nettet under hans navn og fraud, og der er så kommet en rimelig god historie fra New York i 2001, hvor han også har svindlet lidt med to stakkels nogen, der også har været på i lang tid. Så du begynder at fornemme, at du altså har at gøre med en mand. Som ikke er helt rent mel i posen, kan man sige. Ikke? Og han ender med at afbryde jeres samarbejde, og fra nu af taler du kun igennem hans advokat. En, der hedder Lisa Cohen fra Summer Night Films. Som i øvrigt heller ikke rigtig giver nogen udslag, hvis man googler hende. Og hende må jeg ikke ringe. Altså, jeg spørger hende. Jeg er lidt forvirret den her sag, om jeg lige kan få hendes telefonnummer, så vi lige kan tale om det. Og så er det så, at hun skriver, at det kan i hvert fald ikke, det skal laves på e-mail. Og her der kan jeg tydeligt læse, at det er ham selv. Altså det lyder fuldstændig som hans eget advokatsprog, han pludselig skriver men man kan til sige, mig selv. Her slutter så også dit amerikanske filmeventyr. Og nu vil mange måske sidde og tænke, goodbye, en ung, naiv skuespiller, som har den her drøm, og derfor kan hun ikke gennemskue den her amerikanske filmmand. Men vi kan jo så fortælle, at det er jo ikke kun dig, der har troet på det her eventyr. Det lykkedes ham faktisk at forgrene sig helt op i toppen af det danske filmmiljø,
at skaffe kontakt til store danske skuespillere, som Beate Bille, Sonja Richter og Gita Nørby. I dag har vi også fundet ud af, at hele det forløb, som har udspillet sig i København, det allerede foregik næsten det samme for et år siden i Sverige. Vi har talt med en svensk caster, det er sådan en, der skaffer skuespillere til film, og du skal lige prøve at høre, hvad hun fortæller. Hvad er hans planer i Sverige? Sommaren i juli 2007 så var hans planer att spela in en långfilm med svenska Ingmar Bergman skådespelare och med Hollywoodstjärna Julia Roberts. Vad är det för några svenska stjärnor han gärna vill ha med? Ja, han nämnde ju både Harriet Andersson och Bibi Andersson och Pernilla August och Elin Klinga, och det är de jag kan komma ihåg på rak. Alltså stora, stora svenska skådespelare inne? Ja, visst, visst. Ja. Det er bland de største i Sverige. Og så siger du også, at han siger, at han har Julia Roberts med. Ja, det sa han. Det han har det. Jamen altså Hollywood-stjernen Julia Roberts? Ja, det stemmer da. Det sa han. Hun er med i hans film? Han sa, at hun var signet og klar og kontrakteret for filmen. Då. Det var, hvad han sa til mig förra sommaren. Innan det visade sig att alltihopa bara var en bluff och han försvann ut ur landet från ena dagen till den andra. Ja, Lotta Hansen, en svensk filmcaster om den her amerikanske filmmand Todd Scott Brody. Her på den 11. time modtager vi gerne korrektioner, oplysninger eller informationer, hvis der er nogen, der har været i kontakt med manden. Send det til e-mailadressen den11time@dr.dk. I morgen der fortsætter vi så opklaringen af mysteriet om hans besøg i København. Du nævner, at han beder dig om at skrive en sangtekst til filmen. Det er den film, der sang, der skal være filmens hit. Jeg tænkte på, gæsterne her i programmet siger godnat. Vil du til allersidst kunne læse bare de tre vers, jeg har understreget der, og så gør det til det kamera, som afslutningen på historien indtil nu. Det gør jeg der. So empty inside, I don't know why. This feeling in mind won't die. The sky is blue, so why can't you be here too? Can't believe it's true. You were my home, where do I go? How can it be so? You were there one moment, then gone. Det kan du sige godnat. Godnat.